ud. Slap nu af, Patrick. Jeg ser jo til dig. Warfighter Deathstrike, det bliver årets juleceller. Jo, vi går hårdt ind med 1 million eksemplarer. Hold nu op på, at alle ved, at det bliver den der bamse med bazookaen, der bliver årets helt store jule. Det er ikke rigtigt, Niels? Hvad? Du koger totalt igen, Niels. Hvad? Er du blevet for gammel til at gå på konference, eller hvad? Ja, det har været en lang dag. Men vi to, vi skal i hvert fald ud og se på en 2-3-400 drink. Skal du med, eller? Nej, tak. Så god fornøjelse, ikke? Hej. Hej. Jeg kunne ikke undgå at høre, hvad I snakkede om før. Har I været på den der legetøjskonference? Ja. Var du også det? Ja. Ja, jeg har aldrig været på sådan en før. Jeg anede ikke, at legetøj var så stor en industri. Nej, det skulle man heller ikke tro, vel? Nej. Niels Glad. Julie, Grønland. Nu er du ikke fra et konkurrerende firma eller journalist eller sådan noget.